og velkommen til Strikleriet. Mit navn er Eline, og jeg sender til dig fra Nordsjælland, hvor jeg bor sammen med min mand. Velkommen til episode 24, der er rent faktisk styr på den her gang. Lad os hoppe direkte ud i det. I dag der har jeg taget min Formation sweater på. Det er et design af Popnet. Det er vel efterhånden 2 eller 3 år siden, jeg strikkede den. Jeg har strikket den i baby merino fra Drops. Og jeg har faktisk strikket den ud fra t-shirt opskriften. Og så har jeg kun strikket en tråd baby merino i stedet for sport and lace, som jeg mener sweateren er lavet ud fra. Jeg har også nogle strømper på, men jeg kommer ikke til at smække benene op, så I kan se dem. Der er jo gået lidt tid siden sidst. Det må jeg jo nok hellere indrømme endnu en gang. Og derfor har jeg også noget af en liste med til jer. Jeg har en liste foran mig med designsene og designerne. Og så har jeg lavet hulter til bulter bunker over ved siden af. Så det kommer ikke helt i samme rækkefølge, som jeg plejer. Så jeg håber, at du kan bære over med det, at det bliver sådan lidt, som det bliver. Jeg kan i hvert fald starte med et projekt, som jeg havde med sidste gang med podcastet, og det var et par kalenderstrømper. Og de er naturligvis blevet færdige. De ser sådan her ud, eller den ene af dem gør. Det er et par Fair-Isle-strømper. Det er første gang, jeg har strikket Fair-Isle, så jeg har været ganske tilfreds med at prøve det. Det var meget sjovt. Jeg har ikke fået dem vasket endnu. I know. Det er snart 3 måneder siden, jeg blev færdig med 2 måneder. 2 måneder siden. Jeg mener, jeg har strikket tåen i Drops Fable, og så alle farverne, det er forskellige Avetta fra Filcolana. Jeg har strikket nummer 2 også. Samme farveforløb, men forskellige mønstre. Og jeg har selvfølgelig glemt at sige, at det er Susanna Winter, som er designeren med dem her. Så som du kan se, så er det samme farveforløb, men jeg har holdt mønstret i opskriften var anderledes. Så er der nogle, hvor de har været spejlvendt, så man kan se ned i den her senaps kaj og grøn, som der er virkelig dårlig kontrast. Kontrasten er faktisk bedre på kameraet, end hvad den er i virkeligheden. Og jeg holdt den dårlige kontrast, selvom jeg vidste, den var dårlig. Fordi så tænkte jeg, så blev de ens. De er ret lange, så derfor har jeg også taget ud, sådan så der er lidt mere plads til min læg, når jeg kommer derop. Og så er der ellers en stor rib. Så ja, et par adventskalenderstrømper, hvis de er strikket nedefra op. Det var meget sjovt at prøve, faktisk. Så det vil jeg da helt sikkert kigge efter og gøre igen. Ja. Det næste, jeg blev færdig med, det var endnu et par strømper. Og det var de strømper, som vi strikkede i Jeff Love Majas sammenstrik i december. Og det er jo Majas egne Engelsborg-strømper. Og det er Maja Berts, hvis du gerne vil ind og lede efter hendes opskrift. De ser sådan her ud, når de kommer op på en sokkeblokke. Jeg har strikket dem i en potlock fra La Bien Aimée i lyserød. Sart lyserød, som jo ellers normalt ikke helt er min farve. Men jeg synes, det fungerer ret godt i dem her. Jeg tror endda faktisk Majas oprindelige par, eller har det været en anden en? Det kan jeg ikke huske. Der er nogen, der har strikket med lyserød, jeg synes, de var meget fine. Og så havde jeg jo den her rest for de kostrømper, jeg strikkede. Som jeg jo passende kunne bruge til dem her. Så de er blevet super, super fine, og nu kan de jo endelig komme i brug også. Nu er de blevet vist frem. Ja, der er ikke så meget at sige om dem, udover, altså, det bliver vildt flot, når man får strukket det her mønster ud, og man virkelig kan se, hvordan de her bobler, de bevæger sig. Så jeg synes, det var en sjov strømpe at strikke. Ja. Yes.
Det næste, vi skal snakke om, det er endnu et par strømper, og så springer vi fuldstændig i tidslinjen. Jeg har faktisk 2 par mere med, eller jeg havde 2 par mere med. Jeg har lige afleveret det ene par i gave, så der indsætter jeg et billede af en fin vaniljesok, og jeg kan ikke engang huske, hvad garnet hedder, men jeg mener, det var noget Socktober garn fra Mile & White, hvis jeg ikke husker helt skævt. Men lad os gå videre til noget af det, jeg rent faktisk har med. Og det er, nu skal jeg lige se, hvad det hedder. Det er et par havrestrå-strømper. De er designet af Yarn by Sanders, og jeg har strikket dem i pink. Jeg tror, du kan se mønstret sådan her. Garnet, jeg har brugt, det er et af de adventsgarner, som jeg fik i min adventskalender fra Piratenvolle. Og der er også 2. Og jeg synes jo, det var en fantastisk farve til at strikke et par strømper til nogle andre end mig selv. Så det er det, jeg har gjort. Så det her, det er en gave. Der kommer til at være en glad modtager på et tidspunkt af dem. Ja, der er ikke så meget at sige om dem, udover det er super fint mønster. Ja. Nå. Så har jeg lavet en beklædningskategori. Det har været sådan lidt huller til bulter, da jeg har samlet det her. Det første jeg startede med, det var ikke det første jeg startede med, det første vi starter med. Det er mit bidrag til glimmergårdskald. Og jeg strikker en t-shirt. Og det er den t-shirt, der hedder Mysterium Tee, og den er designet af Hannah Mann. Og jeg kunne finde hende på Ravelry. Men det er en super fin opskrift. Det er helt sikkert strikke den igen. Min version ser sådan her ud. I opskriften, der er der sådan hulmønster på ærmet. Det er meningen, det skal være meget længere. Og der er hulmønster nede i bunden. Men jeg havde ikke ret meget garn tilbage, så det tænkte jeg, det kom ikke til at ske. Det jeg har strikket i, det er et nøgle Merino Singles fra Hedgehog Fibers. Hed den farve sådan noget boom box eller boom town eller sådan et eller andet. Og så en tråd Paya. Og så har jeg lavet striber. Og Paya, det er jo fra Filcolana, det er deres glimmergarn. Jeg mener, jeg lavede 6 omgange af Merino Singles og 2 omgange Payaen. Og jeg synes, den er blevet rigtig, rigtig fin. Og jeg tror, den kunne være god til lidt festerfarver. Sommer i hvert fald. Jeg synes, opskriften var så god, at jeg faktisk satte den på min Ravelry queue over, at det egentlig skal strikke igen. Og så vil jeg have en ensfarvet med hulmønstret i. Det er super fint. Ja, så den fik jeg hurtigt bikset af vejen. Så har jeg 2 ens ting. Og det er jo fordi, jeg har strikket lidt for en veninde, som jeg har strikket til tidligere. Og hun har ønsket sig en Silly Slipover Mini af Petit Knit til hendes søn. Og det blev til 1. Og det blev til 2. Så 2 forskellige størrelser. Fordi der kommer en lillebror også. Så synes hun, det kunne være hyggeligt, hvis de havde hver deres. Så 2 forskellige størrelser til de 2 drenge der. Det er, de er strikket begge 2, præcis det samme garn, i, hvad hedder den, Indecisa Vilja, tror jeg den hedder, fra Filcolana. Jeg mener, den hedder Indecisa nu. De har ændret navnet på den. Men 2 tråde af den, og så er det bare derudad. Jeg synes ikke, at til den her strikkefasthed, og så 2 tråde af alpakagarnet, det synes jeg ikke var særlig sjovt. Men jeg kom der igennem, og jeg har strikket 2, og det har jo ikke taget så lang tid igen. Det, der tog længst tid, det var at tage mig sammen til at lave nummer 2. Efter at jeg vidste, at nummer 1 havde været træls. Men de er nu blevet lavet, og alle ender er hæftet. Så de er klar til at komme videre til den lille familie.
Ja. Så hopper vi videre til noget mere blåt. Og det var jo, jeg havde strikket en trøje til jeg var i gang med at strikke en trøje til min mand. Det var meningen, at han skulle have den i julegave. Han fik sig en fin vest med et kvart ærme. Og den er jeg blevet færdig med. Det var den, der hed Santiaguino af Beatrice Rubio. Og den endte med at se sådan her ud. Så en V-hals, og så rimelig slimfit, som han ønskede sig. Den er strikket i en tråd Angel fra Pamin i sådan lyseblå mohair. Ja, altså Angel er på mohair. Det ved du sikkert allerede. Hvis du ikke gør, så er Angel en mohair-tråd. Og så er der en tråd af sådan elektrisk blå Javol fra Langerns. Så en strømpegarn, så den burde være lidt mere slidstærk. Og jeg synes, den er blevet super, super fin. Han er heldigvis også blevet rigtig glad for den, om end han synes, den er lidt varm. Så ja, det er jo det, der sker, når man kommer mohair i strik. Jeg synes faktisk, den er så fin, at jeg godt kunne tænke mig en selv også. Jeg tror, hvis jeg strikker den mindste størrelse og fifler lidt med strikkefastheden, så burde det snilt kunne lade sig give sig. Det er jo designet som en herreopskrift, så de er jo lidt større i størrelserne. Men den er super, super fin, og den var meget nem. Fløj bare derudad. Om end den først blev færdig den 31. 12. Så fik han den da i det år, som jeg havde givet ham den i. Så det er jo en klar forbedring i forhold til andre gange, hvor jeg har haft givet ham en trøje i julegave. Ja. Den sidste trøje, den tror jeg også, jeg viste sidste gang i mit store afsnit om alle mine igangværende projekter. Og det var jo sådan en famset sweater, hvor jeg har taget udgangspunkt i en dropsopskrift, som jeg sikkert ikke engang har skrevet. Nej, det har jeg ikke. Jeg tror, jeg har skrevet det ind på mit Ravelry-projekt, hvis du gerne vil det. Jeg havde jo noget, sådan noget det her blå, chunky alpaca, tror jeg det var, det hed, fra Mumi Lumi, som jeg havde 2 fødder af, og så tænkte jeg, det kunne godt blive til en sweater. Og det er simpelthen blevet til den her sweater. Alpacaen er lidt slasket i det, så jeg kunne godt finde på at sætte en elastik i for at holde ribben lidt oppe. Lige nu så glider den sådan lidt ned, men det kigger jeg på. Den er super lækker og har været rigtig god til gåtur, mens det har været koldt. Jeg har sat den sammen med noget dropsgarn. Snow, mener den hedder. En af de der meget, meget, meget tykke garner. Og så havde jeg lidt hvid også, som jeg har stribet lidt ind, hvad jeg nogle gange havde af rester. Opskriften, jeg har taget udgangspunkt i, den var strikket nedefra op. Så jeg vendte opskriften om, og så har jeg lavet lidt om i vaskeantallet og formen og sådan lidt. Men halsen er startet ud fra den opskrift. Ud fra slutningen af den opskrift. Ja, så den er blevet meget dejlig. Og har også bare lagt længe og ventet på, at jeg kom i gang med den. Ja. Jeg tror, vi går til tilbehør som det næste. Jeg er blevet færdig med et kæmpe, kæmpe projekt. Eller det er i hvert fald noget, der har taget mig lang tid. Det eneste, jeg mangler at gøre, det er at blokke det lidt. Og det, jeg snakker om, det er mit Dragonlaw sjal fra Alexandra Davidoff. Og det ser sådan her ud. Jeg har fået syet enderne ind, så man ikke kan se de der takker, der var. Og mangler nu bare at poppe alle de her skæl ud og mase dem med et strygejern. Det er det næste, der skal ske. Jeg havde brugt 3 forskellige farver, som jeg har malet sammen for at få en form for fade. Så der er den lyse er en Volapyk, så kommer der en gammel Birke Berg farve, så kommer der en Garni farve, og så til sidst er der en La Bien Aimée farve. Jeg kan så ikke huske, hvad farven hedder, men jeg har skrevet det inde på mit Ravelry-projekt, hvis du er interesseret.
Og det er jo blevet ganske stort. Jeg er så glad. Så tilfreds. Jeg er også rimelig stolt over, faktisk er blevet færdig. Jeg er blevet færdig med mindre end et år siden, jeg startede på den. Og det var mit mål, da jeg gik ind i 2024, det var at blive færdig med den her. Og gerne inden der er gået et år, og så få lavet noget på nogle af de andre mange projekter, jeg havde i gang. Så det var super duper duper. Det er faktisk det er jo ikke et komplekst sjal som sådan at gå til. Man skal bare være opmærksom på, at der er mange pinde. Og der er mange af dem. Altså hvad er en pind og vang? Og så skulle man kunne strikke masker sammen. Både for retten og vrangen, til højre og til venstre. Så det er sådan kompleksiteten, der er af det her sjal. Hvad er der ellers at sige om det? Jo, jeg kan sige, at hvis du får lyst til at strikke det, så kan jeg jo gøre opmærksom på, at til de 3 sidste farver, der er et 100 grams fed af fingering weight. Hold dobbelt er ikke nok. Jeg startede med at løbe tør for Birka Berg-farven. Der tror jeg har sådan en dund på 4 gram tilbage, eller sådan noget. Der var i hvert fald ikke nok til, at jeg kunne lave en række. Så løb jeg tør for Jarni-farven, og der er godt nok ikke meget tilbage af den. Og så endte jeg faktisk med at skære halvanden række skæl fra her i enden, og havde stadigvæk kun sådan et stykke tilbage af Lavinia med farven. Så det skal du lige være opmærksom på, hvis det er. Til gengæld har jeg sådan noget 30 gram tilbage af den første farve, så der kunne jeg jo godt have strikket lidt mere. Men altså, det er jo, som det nu engang er. Ja, så det er jo bare et kæmpe projekt, der er blevet færdigt, og det er så skønt. Så nu mangler jeg bare lige det sidste. Og så kan jeg få taget et pænt billede af det, og så kan jeg komme i gang med at få det brugt. Men det er skønt, det er det virkelig. Ja. Så går vi videre til endnu et projekt, som jeg også viste frem sidste gang, som jeg var ikke nået så langt med. Og så alligevel. Jeg var i gang med at strikke en hat af et sokkesæt fra Birka Berg i Waiting for Miracle farven. Det var en af de der garnpop farver, som Lena Berg lavede. Og jeg har fået lavet min hat færdig. Den har jeg lavet ud fra Robin Beanie af Sai Nordlund opskriften. Og grunden til, at jeg kan huske det er, fordi jeg har lige strikket en til min mor. Den indsætter jeg lige et billede af. Den har jeg strikket i resterne af min Nora cardigan. Så det er en tråd Saga og en tråd Alva fra Filcolana. Men det her sokkesæt, det var en tråd DK, og så var det strømpegarn, og så er det sådan en Sui alpaka, der er tilsat, som giver den der meget mørkerøde Bordeaux farve. Ja, så den fik jeg lavet. Og ud af resterne af den hopper vi direkte videre til det næste. Der fik jeg lavet et bandebånd. Og jeg har rent faktisk fået lige hæftet enderne her for 20 minutter siden, lige inden jeg gik i gang med at filme. Der har jeg bare lavet sådan, ja, slået nogle masker op, lavet nogle snoninger, syet det sammen. Der er ikke så mange ben i det. Ja, så det bliver rigtig, rigtig dejligt. Jeg har allerede brugt hatten helt utrolig meget. Den er super lækker. Så det er en dejlig opskrift. Det jeg kunne sige om opskriften på hatten, bliver det sådan lidt ud over det hele. Den er strikket op fra ned. Så man starter med at slå en del masker op, og så lave udtagning, og så strik, og så lukker man af. Og det smarte er jo, at man kan bruge alt garn, hvis man ønsker at gøre det. Og så trækker man den bare sammen op i toppen, for at lave sådan en dut. Og så hæfter alle enderne, og så er man glad og tilfreds. Jeg synes, det har fungeret ret godt, fordi så ligesom, det er nemmere at tage med på en eller anden måde, ikke? Fordi så er det ligesom overstået med alle de der
indtagninger eller udtagninger, der skal laves. Indtagninger, må det være, hvis man strikker en anden vej. Men det er ligesom overstået meget hurtigt, og så kan man bare du. Jeg har lavet nogle indtagninger hernede i bunden. Det kan man ikke rigtig se, fordi den flaner lidt. Men jeg har lavet nogle indtagninger hele vejen hernede i bunden, for at spænde den lidt ind. Og så flaner den lidt mere ud over det. Så det var vist godt, jeg gjorde det. Det er så det eneste, jeg synes, der er negativt ved at strikke op fra ned på sådan nogle her. Det er, at ribben bliver meget løs. Og det er nok bare mig. Og min måde at lukke af på, der ikke bliver stramt nok. Ja, men nu har jeg lavet 3 af dem her. Og jeg synes, der har været et problem på alle 3 af dem. Så, ja. Nå, lad os snakke om noget andet. Så skal vi snakke om kavls. Og jeg tror ikke, jeg nåede at sige det sidste gang, inden. Det kan godt være, at jeg teasede lidt for, at det kom på et tidspunkt. Men i 2023, sådan over julen, er det vel, starten af januar, der deltog jeg i en knitmess, som Becky Beagle, hun står for. Og det laver hun faktisk hvert år, og det gjorde hun selvfølgelig også sidste år i år, 2024. Og i år, der skulle vi strikke et Møbius kavl, halsdisse, tørklæde. Og mit, det ser sådan her ud. Jeg har strikket i et sokkesæt fra et yarn. Og så har jeg sat 5 minier til fra Birke Berg. Og jeg synes, det er blevet super fint. Jeg er blevet så tilfreds. Og det sjove er jo sådan, at man kører mange forskellige teksturer. Altså hun laver det meget spændende, synes jeg. Så det var rigtig sjovt at lave. Det fik jeg lavet hen over julen, langt til størstedelen af det. Ja. Så det var meget sjovt, og det er småt nok til, at det ligesom sådan slutter meget godt tæt til på en eller anden måde. Og står lidt op. Er lidt fast i det også. Og så alligevel lidt slasket, ikke? Men det var faktisk så populært hjemme hos mig, at min mand straks bestilte et. Så måtte jeg jo whoopty i gang. Så jeg har faktisk også lavet et til ham. Og det ser sådan her ud. Han ønskede sig med perlestrik, så det fik han jo selvfølgelig. Og så har jeg brudt det med nogle omgange med glatstrik indimellem, når jeg blev træt af at strikke perlestrik. Det her, det er også et yarn, og det er hendes kongeblå i hendes sokkebase. Og jeg tror, jeg har vel 40 gram tilbage eller sådan noget. Så man kunne snilt lave 1,5-2, hvis man sætter lidt til. Og det her kunne faktisk også godt have været lidt mindre, fordi det giver jo så alligevel lidt i vask og sådan noget. Men i hvert fald, det er vi blevet rigtig glade for, og det er helt sikkert noget, jeg kommer til at lave flere af. Vi har allerede snakket om, hvilken farve min mand skal have næste gang. Ja, så det kan klart anbefales, og det var den, der hedder 12 Days of Knitmess 2023. Det er det opskriften hedder, som jeg brugte oprindeligt til den her. Og så har jeg bare slået nogenlunde den samme mængde maske op til den her, og så bare drønet rundt. Ja. Så er der, ja, 2024's første færdige projekt. Det blev en decemberbog fra Petitnet. Den ser sådan her ud. Den er også strikket i resterne fra min Nora cardigan. Så igen en tråd Alva og en tråd Saga for Filcolane. Og så har jeg gjort det, at jeg har sat den på et lille hårspænde, så jeg kan sætte den i håret. Jeg tror, mit garnvalg var lidt for bestandigt, måske, til opskriften. Jeg synes faktisk, den er blevet lige lovligt stor. Det generer mig så ikke så meget i forhold til sådan. Når den sidder om bag på hovedet, så gør det ikke så meget. Jeg synes ikke, at den er meget sød. Men jeg kunne godt finde på at lave nogen, der var lidt mindre. Og jeg tror også, vist nok,
at min søster også gerne ville have en. Jeg synes, hun snakkede om, at den gerne skulle være i glimmergarn. Nu vil vi lige se, hvad det ender med at være. Men ja, sådan en har jeg også fået færdig. Og jeg kunne godt finde på at nedskalere opskriften en hel del, og se, om man kunne lave nogle mini-versioner. Det tror jeg kunne være meget hyggeligt til jul at have hængende. Men ja, nu må vi se. Planer. Og halvdelen bliver til noget, ikke? Ja, nå. Det bliver lidt for jappet i dag, fordi på en eller anden måde, så har jeg glemt størstedelen af, hvad det er, man skal sige om de her ting. Fordi det er så lang tid siden, jeg har strikket dem. Men vi går videre til det sidste, sådan rigtig tilbehør, tror jeg vil kalde det. I hvert fald det sidste, jeg har strikket, som er færdigt. Jeg fulgte med i Homespun Houses adventsvlog, julekalender, hvad man har lyst til at kalde det. Og der strikker Molly en cozy til hendes varmedunk. Og jeg var faktisk ude og købe en varmedunk i december, fordi jeg synes, det var helt hamrende koldt. Så det synes jeg, der var en god idé. Det er jo ikke ligefrem køn, sådan en. Så jeg gik i mit lager og kiggede, og hvad jeg havde. Og jeg fandt det her fed Merino Singlet fra Ladybug, som er sådan en potluck farve. Så har jeg den dobbelt, og så har jeg strikket sådan en. Den her opskrift, den hedder Hot Water Bottle Cover og er lavet af Emily Baldwin. Ja. Og jeg valgte at gøre det at strikke nedefra og op. Og så har jeg syet den med maskesten hernede i bunden. Sådan så at jeg tror ikke, at jeg kan få den her dunk ud. Aldrig nogensinde. Jeg vil ikke helt vide, altså jo, det kan man nok godt, men jeg ved ikke lige helt ud, hvordan jeg skulle gøre det. Det er noget med at folde den eller andet. Men den passer i hvert fald perfekt til. Der er ingen smalle steder. Og så synes jeg, at den er blevet super fin og vinterlig i den her farve. Ja, jeg tror, det eneste, jeg mangler i forhold til opskriften, jeg mener, hun har lavet sådan en lille sløjfe og noget dingeldangelværk. Men det har jeg ikke lavet. Ja. Så har jeg rent faktisk også noget hæklet med den her gang. Og det kom så af, at der var min chef skulle have en lille baby. Og så tilbød jeg at lave en barselsgave. Og så snakkede vi lidt frem og tilbage om, hvad de kunne tænke sig. Og så meldte han tilbage, at de kunne nok godt tænke sig en sprutte. Så jeg har lavet en sprutte til dem. Og det er jo bare fra spruttegruppens opskrift. Så jeg har puttet et lille ansigt på. Og så er den forhåbentlig super cute. Der havde jeg mere garn tilbage. Vi har ikke aftalt mere, end at han skulle have sådan en her. Men jeg havde mere garn tilbage af det ene nøgle, jeg sad med. Så jeg lavede en hagesmæk også. Det er blevet sådan en her. Og jeg mener opskriften, den hedder måneskin eller sådan noget. Og den er fra Tante Tråd. Og så var der så mere tilbage. Altså utrolig meget, man kan få ud af et bomuldsgarn. Så jeg var inde på Tante Tråds hjemmeside. Og som jeg ikke kunne finde noget mere. Og så fandt jeg sådan en her. Så en lille suttesnor får de også med. Der må vi se, om det kan du til noget. Og så var der mere garn tilbage, så tænkte jeg, nu kan hun få en lille bamse også. Så hun får sådan et her lille får. Bare et lille bitte et, og det brugte næsten resten af garnet. Jeg tror, jeg havde 4 gram tilbage, hvor jeg prøvede at hækle en blomst, så den blev virkelig grim, så den røg skraldespanden. Og det her, det var bare en opskrift, jeg havde fundet på Ravelry. Jeg tror bare, jeg søgte efter hæklet får. Så fandt jeg et eller andet. Det er så nemt ud, så gjorde jeg det. Ja. Så det var en lille barselsgave, som bliver sendt afsted om et par dage, når han forhåbentlig snart kommer tilbage på arbejde. Så hans lille datter kan få den med hjem. Ja. Så har jeg hæklet lidt mere i mellemtiden. Og jeg har kun en af dem tilbage, og det er nogle hæklede karkluder. Og det er igen Tante Tråds opskrifter. Jeg synes, hun er meget god til dem.
Så der er en, der har været så langsomt færdig, at den ikke er røget i omløb endnu, men jeg har hæklet 3 faktisk. Ja, så det er jo sådan noget, man bare mangler en gang imellem. Så det gik jeg i gang med. Ja, yeah. Det var faktisk det, jeg havde af færdige projekter siden sidst. Minus alle de ting, jeg helt sikkert har glemt, at jeg har lavet færdige, og som jeg ikke kan finde billeder af, og hvad ved jeg, og sådan noget. Lad os kigge på de 2 igangværende ting, jeg har. Jeg er faktisk rigtig god til ikke at have alt for mange ting i gang lige for tiden. Jeg har haft 3 ting, men jeg blev færdig med den der Silje slipover i går, så ja. Så er der ikke så meget at sige der. Jeg er gået i gang med endnu en petit opskrift. Og det er en chestnut dress. Og jeg er kommet så langt her. Og er gået i gang med at strikke ribben på ærmet. Det er jo verdens længste ærmerib, der skal laves. Jeg har også gået i gang med at lave lidt ekstra indtegninger i ribben, fordi jeg synes, ærmet bliver for bredt. Yeah. Jeg strikker den mindste størrelse, hvilket det kan man virkelig ikke se. Den er jo humongous. Ja, så jeg blev også lidt bekymret i forhold til garnmængden. Jeg havde 5 fed af det her garn fra Yarny. Det er DK-tykkelse, Merino Singles. Og jeg blev lidt bekymret om jeg overhovedet havde nok garn. Så jeg har købt noget kontrast til ærmerne og ribberne, og fordi der skal jo også være noget i halskanten, og så er der jo sådan en lang rib nede i bunden. Så det tænker jeg, det går. Nu skal vi lige se. Fra Yarny, der bruger jeg farven, der hedder Rose Powder. Og hun farver jo ikke længere, men det kan være, at man kan finde det hils og pis andre folks lager. Det her mærke, hvis du har set det før. Og det jeg har valgt at sætte det sammen med, det er det her Friends Wool fra Hobby. I sådan en støvet rosa farve, gammel rosa, noget af den stil. Og jeg synes, det bliver mega godt sammen. Jeg var meget sådan, om jeg skulle vælge en mere kras pink, eller hvad jeg skulle. Men jeg tror, det her det har været det rigtige valg. Så det bliver lidt spændende. Nu glæder jeg mig til at komme derudad. Og så får jeg lavet det andet ærme færdigt, og så laver nok lige halskanten, og så kan jeg bare strikke derudad. Og så må vi se, hvor lang den bliver. Om det bliver en kort kjole, om det bliver en tunika, om det bliver en meget oversized sweater. Det finder vi ud af. Ja, ifølge opskriften, så skulle jeg bruge 600 gram til min størrelse. Og jeg havde som sagt 500 gram af det håndfarvede garn. Og så tænkte jeg, så bliver den bare lidt kortere. Jeg er jo ikke verdens højeste menneske. Så jeg vil nok drukne lidt i den alligevel med den størrelse, den længde, som der er tiltænkt i opskriften. Men nu må vi se, hvordan det hele ender. Ellers så bliver det i hvert fald en rigtig fin sweater, hvis det går helt galt. Den anden ting, jeg strikker på, det er et par strømper. Og det er de strømper, der hedder palindronstrømper af Trillegarn. Og jeg har lavet en færdig. Jeg prøver at se, om jeg kan fikse mig en sokkeblokker. Det er lidt nemmere at se så. Garnet, det er Socks Yeah, en eller anden rest. Og det stribede garn, det har jeg selv farvet for et par år siden. Jeg prøver at dreje den, så jeg lidt bedre kan se mønstret. Men det er et super fint mønster til striber, synes jeg. Jeg synes, det passer ret godt til. Sådan her ud. Ja. Så det er jo også dejligt at få brugt lidt rester der. Og jeg er nødt til at skulle starte foden. Hælen. Det går godt. Hælen på sok nummer 2, og så er det bare derudad. Så det burde jo være til at overskue. Ja. Det var faktisk det, jeg havde med i dag. Af alle de projekter, jeg har gang i.
Jeg ved, at jeg meget snart kommer til at gå i gang med noget nyt. Jeg kommer til at have brug for noget togstrik. Hvor jeg bare kan køre rundt, uden at skulle slæbe rundt på den der kjole. Det kommer ikke til at ske. Så nu må vi se, hvad vi finder på. Jeg har ikke planlagt noget nu. Jeg har gravet lidt sommergarn frem, så jeg ikke kan få lavet lidt en t-shirt eller en top eller et eller andet og være topberedt. Det er en samstrik, hvis du ikke ser med på strik og sludder. Og så har set den på Instagram. Så det kommer i hvert fald, men hvad det bliver til, det må vi vente og se til næste gang. Tusind tak for, at du ville se med i dag. Jeg håber, at du har nydt det, og at du har lyst til at se med en anden gang. Og så håber jeg, at du får en rigtig dejlig uge. Hej hej!